Så. Arkitektforbundet, det er dem, som skal hjælpe mig gennem mit arbejdsliv. Og helt basalt, så handler det om mine vilkår på arbejdsmarkedet, det vil sige min løn, min ansættelsesforhold, mit arbejdsmiljø, og også at de kan hjælpe mig, hvis jeg kommer i klemme. Så handler det om de kampe, som vi skal føre i fællesskab for at beholde og forbedre de vilkår, som vi har. Det kan være både arbejdsmarkedspolitisk sådan helt benhårdt, og det kan også være mere bløde ting, som hvordan sådan, man generelt ser på arkitekter, og hvad det er for nogen. Og det sidste, de faktisk også kan hjælpe mig med, det er at udnytte de muligheder, som jeg har i forbindelse med mit arbejdsliv. Det kan være kompetenceafklaring, altså finde ud af, hvad det er, jeg er god til. Og når jeg så har fundet ud af, hvad jeg er god til, så handler det også om at planlægge mit arbejdsliv, altså lave karriereplanlægning. Det kan også være, at de kunne hjælpe mig med at netværke med nogle andre folk, som har de samme interesser, som jeg har. Man kan faktisk sige, at Arkitektforbundet er dem, som danner rammen om mit arbejdsliv og sørger for, at jeg kan koncentrere mig om det, jeg allerhelst vil koncentrere mig om, nemlig mit arbejde, og så ellers bare være en glad arkitekt.